Men Bjarne, super fint, at vi her i første halvleg fik sat lyset lidt på traumer. Mm-hmm. Fordi det område er jo så utrolig vigtigt for at forstå, hvorfor vi går og gør, som vi gør. Og noget af det, jeg synes, der har været enormt interessant med, og lad os tale lidt om ayahuasca nu, det har jo været, at vi ser, og samtaleterapi er jo fint, og det er jo fantastisk at have en psykolog eller en psykoterapeut, og det kan man komme langt med. Ja. Men det, jeg synes, der har været interessant i mit møde med ayahuasca, det har været at se, hvor hurtigt man kan komme ind til kernen. Lad os prøve at snakke lidt om ayahuasca, fordi jeg ved, der er jo nogle stykker, der har prøvet det og har rejst med det. Men lad os prøve at tale lidt ind i, hvad det egentlig er. Det er en plantedrik, det er en plantemedicin, der består af 2, nogle gange 3 ingredienser. Ja. Kan du tale lidt ind i det? Ja, altså ayahuasca er jo en te. Så det er kogt på nogle helt specifikke planter. Der er cirka 300 planter i verden, som man kan lave ayahuasca, eller i hvert fald ayahuasca-lignende. Hvis man sådan skal snakke ind i det traditionelle, som jo typisk kommer fra Peru, jamen der bruger man noget, der hedder Banisteriopsis carpi, som er den, jeg går rundt med her omkring halsen. Det er en lian, og det her det er så bare et lille tværsnit. Og så bruger man 2 forskellige planter, enten chacruna eller chalabonga, alt afhængig af, hvor man er henne i Peru. Carpien, som er den her, er den plante, som Shipibo-traditionen foreskriver, at ayahuasca spirit kommer fra. Og det vil så sige, at den plante bruges selvfølgelig også i den ayahuasca, vi har oppe ved Thomas i Vedbæk. Men fordi vi er i Europa, der kan man ikke få carpi og chacruna specielt i sådan en virkelig god kvalitet. Så hvis man skulle lave en ayahuasca af de 2 planter i Europa, så skulle man have meget, meget store, voldsomt store mængder i arbejde for at skabe bare en lille smule ayahuasca. Faktisk kan man i Danmark lave ayahuasca af roden fra solbærbuske og tækkerør. Ja. Det er lokale planter, man kan lave en ayahuasca-lignende bryg af. Men køb nogle meget, meget store gryder, hvis I vil forsøge på det, fordi der skal virkelig, virkelig meget i arbejde for at kunne komme afsted med det. Så i Europa, der bruger man typisk en plante, der hedder Syrian Rue, og som mimosa. Og det, der er fælles for alt ayahuasca, det er jo, at der er en komponent i, der er en monoaminooxidase inhibitor. Kan du tage lidt højere, Bjørn, måske? Ja, okay, jeg skal prøve. That's the first. Ja, tak for det. Der er en monoaminooxidase inhibitor i, og så er der DMT-komponenter. Ja. Må jeg sige, hvad en monoaminooxidase inhibitor er? Fordi det ved jeg nemlig. Jeg ved det faktisk også. Så vi har, og nu retter du mig lige, ikke? Det er virkelig pinligt, hvis jeg er forkert. Nej, vi har alle sammen et enzym i vores tarmsystem, der hedder MAO, eller monoaminooxidase. Og det har til formål blandt andet at nedbryde den DMT, som vi producerer selv op i vores pinealkirtel, men som vi i øvrigt ellers her får tilført via en anden plante. Men her er, når man rejser med ayahuasca, her er hele formålet jo, at man ikke nedbryder DMT'en, men at den får lov at have effekt i lang tid. Og derfor så tilfører man en inhibitor, det vil sige noget, der forhindrer enzymet i tarmsystemet i at nedbryde DMT. Ja, er det er rimelig rigtigt. Du er faktisk ret imponeret. Ja, lidt. Jeg kan faktisk se MAO-inhibitoren, den forhindrer nedbrud af alkaloider. Ja! Som er det ikke det, jo, lidt. Men det er jo derfor, det er jo på grund af MAO-inhibitoren, at man ikke skal drikke ayahuasca, hvis man er på SSRI'er, hvis man tager migrænemedicin, hvis man tager forskellige antipsykotisk medicin og sådan noget. Og det er fordi MAO-inhibitoren forhindrer det også i at nedbryde de komponenter. Ja. Og derfor risikerer man overdosis, og man risikerer serotoninsyndromer, hvis man overhører den advarsel. Og det er faktisk livsfarligt. Så det er selvfølgelig noget, vi er meget, meget påpasselige med. Det er at tjekke op på, jamen, hvad for noget medicin tager folk, fordi
Jamen, det ved I jo sikkert, at der er rigtig, rigtig mange, der tager medicin. I øjeblikket, der er sådan noget som ADHD-medicin. Det eksploderer jo som en sindssyg derude i antal mennesker, der får ADHD-medicin. Der har de heldigvis fået udviklet nogen, der ikke er helt så farlige i samarbejde med ayahuasca. Der kan man faktisk nøjes med at gå af dem i en 2-3 dage, før man skal på ayahuasca. I gamle dage med Ritalinen, jamen der var det 14 dage, man skulle ud af det. Fordi amfetamin er virkelig noget skrammel sammen med ayahuasca. Og det er jo MAO-inhibitoren, som er årsagen til det. Men uden MAO-inhibitoren, så kan du indtage alt det DMT, du vil, oralt. Det sker der ikke en hujende fis ved. Hvis du derimod begynder at ryge det, eller et eller andet, så det går forbi dit mave-tarmsystem, jamen så kan man få en ren DMT, hvis du bruger freebase DMT. Jamen så tager vi turen, hvis vi ryger det, for eksempel. Ja. Så du har ret. Jamen, jeg ved, at man skal sige det nogle gange, ikke? For det. Mit behov for anerkendelse. Men det er jo rigtigt, og udover at der er nogle medicamenter, man ikke kan tage eller bør gå af 14 dage før, typisk. Der er endda nogen, man skal gå af mere end 14 dage før. Ja, der er nogle, så er det jo også vigtigt at sige, også i de her tider, hvor det at lige tage en snit til næsen, det duer ikke. Det er næsten mere normalt end at tage fiskolie, ikke? Altså, der er man jo også nødt til at sige, det er det for min, jeg skulle for min udføre, ikke? Og det der begreb weekendnarkomaner, det er jo kraftedeme, altså det er jo helt sindssygt. Ja, det duer ikke. Det er, altså alle andre substanser, det er 14 dage før. Ja, og det er jo noget, vi virkelig gør et stort nummer af. Ja. Og nogle gange, når vi møder folk, som vil ud og rejse, så bliver de sådan, really? Ja, du er kraftedeme nødt til at forstå alvoren i det her. Ja. Det er fordi det her, der er ikke noget farligt af ayahuasca. Overhovedet. Men lige her, hvis folk ikke forstår alvoren og tager narkotikum kombineret med ayahuasca, så har du et problem. Ja. Potentielt. Og det kan vi, altså hele branchen kan jo ikke tåle problemer. Altså det er i forvejen sådan ret meget på kant med den gældende lovgivning. Så hvis vi får et tilfælde, hvor vi er nødt til at hive folk afsted på skadestue eller et eller andet, jamen så det er uheldigt. Lad os bare sige det sådan. Det skal vi ikke. Vi har et hul nede i baghaven. Men det er jo også derfor, at nogle af jer spørger en gang, hvad er det der te-ceremoni for noget? Det er det. Ja. Og det er jo fordi, vi kalder det, altså problemet er, at ayahuasca er ikke i udgangspunktet blevet forbudt i Danmark. Det er det ikke. Men DMT i sin rene substans er forbudt. Og der er jo DMT i ayahuasca. Ja. Så man kunne jo godt, hvis man forestiller, at vi har en regering, som har det godt med at lave regler, og så kunne man godt forestille sig, at hvis man pressede citronen derhen, at der var nogle lovgivere, der blev tvunget til at tage stilling til noget, så kunne man jo godt frygte, at de ville forbyde det her. Så vi er jo ikke interesseret i at presse den beslutning igennem, og derfor så holder vi os lidt under radaren. Men jeg kan så lige sige, at der lige blev fremstillet et forslag i Folketinget af Alternativet om psykedelisk terapi. At det skal lovliggøres. Dem kan vi godt lide. Dem kan vi godt lide. Nu kan vi godt lide dem. Det eneste problem, der er med dem, det er, at de fucking peger på Mette Frederiksen som statsminister. Ja, det kan vi ikke. I de fucking joder. Man ved aldrig. Det kan være, der er nogle Mette Frederiksen fans. You never know. You never know. Ja, men så har jeg i det mindste bekendt kulør. Og det er jo ærligt snak. Og der skal være plads til alle hold. Ja. Men jeg deler din, og jeg vil, det eneste, jeg vil have med hende at gøre, det er, hvis hun ligger på en madras op hos os en dag. Nå. Altså på det lyder ikke forkert. Det lyder nemlig ret forkert. Altså ayahuasca. Så teen består af nogle planter, der er sat sammen. Ja. Og det bliver kogt, og det laver du, og heldigvis har jeg ikke noget ansvar i det, fordi det er et kæmpe arbejde. Det tager 3 dage at lave. Det gør det, ja. Og så er der DMT, dimethyltryptofan. Er I med på, hvad det er?
Det er det, I producerer ind i den her lille kogleformede kirtel, der hedder pinealkirtlen, som bor midt inde i jeres hjerne. Det er den, der gør, I drømmer. I bitsmå doser får I det. Her får I det tilført i store doser. Ja, større i hvert fald. I hvert fald større doser. Og så samtidig sikrer vi, at den ikke bliver nedbrudt kvæg den her inhibitor. Amen. Og så får DMT'en lov at rase i systemet i 3, 4, 5, 6 timer. 4 til 6 timer, typisk. Og det er så der, man oplever. Og hvad er det så, man oplever? Ja, hvad oplever man? Ja. Verden bliver i hvert fald anderledes, lad os sige det sådan. Altså ayahuasca har en evne, som jeg sagde tidligere, til at fjerne sløret imellem det bevidste og det ubevidste sind. Og det vil sige, alt hvad vi har undertrykt ubevidst, alt hvad vi har gået og trykket ned, den der trykkoger, som vi alle mere eller mindre sidder på, er uforløste, det ene og det andet og det tredje, det kan sådan stille og roligt komme op til overfladen. Og det betyder, at det følelsesmæssige system bliver typisk meget, meget åben. Det er den ene side. Foruden det, så kan man jo have det her psykedeliske, altså distortion af dit syn, og man ser mærkelige mønstre, og det går hurtigt, og man kan også få distortion af sin hørelse, sådan at man hører ting, forskellige andre ting, og kan høre meget bedre, og smag, altså alle sanser bliver meget, meget skarpere under indflydelsen af ayahuascaen. Men det, der er det interessante, synes jeg, det er den her åbning ned i følelseskroppen. Fordi det er jo hernede, at man kan sige, at alt vores uforløste, det faktisk ligger og roder. Og det betyder jo så, at det følelsesmæssigt kan godt være en rimelig kraftig udfordring. Der er folk, der græder, der er folk, der bliver bange, der er folk, der bliver vrede, altså man mærker alle de her ting. Og det skal man jo igennem. Altså det er en meget simpelt ordsprog, vi har. Det er, the only way out is through. Så du skal igennem det. Så vi kan ikke forhindre det i at komme. Når det først kommer bulrende, jamen så kommer det altså. Og ayahuasca er en rambuk. Ayahuasca smækker døre op, og så kan du gå ind i det rum der, og så kan du finde ud af, hvad der er inde i det rum. Og så kan du begynde at arbejde med det, der nu dukker op. Og det gør man helt automatisk, fordi man kan dybest set ikke rigtig undgå det. Det kan godt være, at det lyder meget voldsomt, det ved jeg ikke, men samtidig vil jeg så også sige, at min erfaring med ayahuasca, det er, at det kan være konfrontativt af helvede til, det kan være hårdt, men vi bliver typisk ikke udsat for noget, vi ikke kan klare. Det betyder ikke, at man nødvendigvis bare ligger stille og roligt på sin madras og har sådan en hyggetur. Det kan godt nogle gange se meget voldsomt ud udefra, og det kan også føles meget voldsomt indeni, fordi vi netop kommer i kontakt med det, der vi har gået og skjult og holdt nede, og ingen måtte vide, og så videre, så videre, så videre, så videre, så videre. Og det lukker altså helt ned. Altså, vi har set folk, der regrerer til babystadier. Du kan komme i kontakt med før fødselstraumer, altså hvor du faktisk er i din mors gravide mave. Og jeg ved godt, det lyder fuldstændig vanvittigt, men det kan vi altså. Traumatologien taler jo om, at jamen, vi kan jo dybest set i alle faser af livet blive traumatiseret. Stanislav Grof, han delte en fødsel op i 4 matricer, som alle indeholder traumer. Og som vi kan genkende fandme, når folk ligger på madrassen og begynder at gå ind i de her steder, hvor man tænker, hold da kæft, nu skal vi i gang med en genfødsel. Man kan rent faktisk nogle gange opleve at blive genfødt i ayahuasca. Og det lyder jo lidt mærkeligt, når man er blevet over 18 år, ikke? Og det tænker jeg, de fleste her er. Så der er næsten ingen, altså jeg vil sige, der er ingen grænser for, hvad man kan opleve at dø. Jeg ved ikke, hvor mange gange ayahuasca har slået mig ihjel efterhånden, men det er en hel del gange. Det er så enormt fedt, fordi der, hvor man kommer hen, der er der virkelig, virkelig lækkert. Første gang, det skete, knap så fedt. Men anden gang, der vidste jeg godt, hvor det var, vi skulle hen. Så der kunne jeg slappe af ind i det. Og tredje gang kunne jeg slappe endnu mere af ind i det. Og fjerde gang endnu mere. Og til sidst, altså i dag, der er det jo fandme sådan, at hun nærmest slår mig ihjel næsten hver eneste gang. Og det er enormt fedt, fordi der, hvor man kommer hen, er der fred. Der er virkelig lækkert at være, og der er oplyst, og der er gode, dejlige følelser, der strømmer igennem kroppen, og energien i kroppen, den rejser sig. Og, altså, der er fedt at være. Så lad os, altså, vi skal dø.
jeg har den til gode. Det er meget skægt. Jeg har rejst så mange gange, og du har rejst en gang, og du fik den på den første. Du fik den første gang. Ja, det kan godt være lidt skræmmende, ikke? Jo, super skræmmende, men kan fuldstændig bekræfte, at der, hvor man kommer hen, er det utroligt dejligt at være. Lige præcis. Og det fede af det er jo, at på den måde faktisk, og det er jo præmien, det er, at på den måde fjerner ayahuasca din dødsangst. Ja. Når du har prøvet det, så er der ikke noget at være bange for længere. Og dødsangst er the mother of all fears. Ja. Så al anden angst, du har i dig, stammer fra dødsangst. Så hvis vi nu går ned, og så plukker vi lige dødsangsten, og den nemmeste måde at fjerne dødsangst på, det er selvfølgelig ved at prøve at dø. Altså det giver sig selv. Så hvad fanden er det så at være bange for? Nu har jeg prøvet det. Så tager vi lige den nederste perle af sådan en lang perlerække, og så dropper de resterende bare ned, og så er alt, hvad der egentlig hed, altså vi har selvfølgelig altid sådan en skal vi kalde det en fornuftsangst. Altså hvis jeg står på kanten af en klippe og kigger ud, ikke, så kan jeg godt regne ud, at det er nok dumt at hoppe ned. Altså, så den er der selvfølgelig. Men angst for at dø og sådan nogle andre ting, så det. Nå, men vi plejer jo også, altså, Bjarne, det kan godt være, at jeg stretcher den her, men siger man ikke, at næsten alle andre frygte bunder i dødsangsten? Jo, det er the mother. Jamen det er det, jeg mener. Altså, nu, hvis vi skal blive ved en, som jeg kender jo, public speaking, altså angsten for at rejse op og tale. Ja. Det er jo fordi, i gamle dage, hvis man rejste sig og talte om det, man sagde var noget knold, så blev man jo stødt ud af stammen, og så frøs man ihjel. Ja. Hvorfor er man bange for åbne pladser? Det er fordi, man er bange for at få noget i hovedet dø. Ja. Hvorfor er man bange for edderkop? Det er fordi, man er bange for at blive bidt og dø. Altså, det er alt sammen noget med dø. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Men det er også, altså, og det er jo netop også det, også i parforholdets forviklinger, der taler dødsangsten jo også ind. Ja. Når vi tror, vi bliver forladt, jamen så dør jeg. Præcis. Hvis jeg bliver forladt, så dør jeg. Og netop det der, når parforhold, det svigter på en eller anden måde, og kuglerne flyver, og hvad fanden der ellers sker, jamen så begynder du føler dig jo alene. Der overfor der står din partner, hende eller ham, som du elsker, og som du virkelig føler, at her burde der være et samhørighedsforhold. Og lige pludselig er det der ikke. Nu er jeg helt alene i verden. Nu står jeg helt alene. Jamen så dør jeg jo. Det er jo pisse farligt. Jeg kan få et spørgsmål. Ja da. Er du bekendt med ham, teoretikeren, der hedder Jalom? Ja, Jalom. Ja. Er det ham, der var en, der i hvert fald har snakket rigtig meget om det her dødsangst? Jo, Jalom, han er jo, hvad fanden er det? Han er faderen til en helt bestemt terapiform. Jeg har endda læst masser af Jalom. Jeg har endda mødt ham. Hvad er han dansker? Nej, han er amerikaner, eller han bor i USA, han er israeler. Har skrevet masser af bøger omkring netop de her elementer. Jeg kan sgu ikke huske, hvad fanden er det, han er fader til? Nå, det ved jeg ikke. Det kan vi spørge en AI om. Ja, jeg vil bare lige jeg vil bare lige nysgerrig på, nu har du oplevet den her ego-død flere gange, men Troels, du har kun prøvet det på det ene gang. Jeg vil bare lige sådan, og du nævnte før det her med, at man bliver nødt til at give slip på nogle ting for evigt, altså der er nogle ting, der måske bliver nødt til at dø. Ja. Hvad, måske kan jeg starte med dig, oplevede du, at der var nogle ting, som måtte dø permanent? Ja, det kan man godt sige, og jeg tror, det sjove det var, at jeg var ikke nødvendigvis klar over det lige med det samme. Der var sådan mange, der spurgte mig sådan de kommende uger, og sådan set også, vil jeg sige, det kommende halve år, hvor jeg bare kunne sige til dem, at jeg kunne mærke, at jeg gav slip på en masse, uden nødvendigvis helt at vide, hvad det var. Og jeg alligevel tror, at noget af det faktisk godt kan være noget af også det der, som du snakker om med genfødsel og sådan nogle ting, for der var et eller andet, der var noget inde i det, så der er måske nogle traumer, jeg simpelthen har været så ubevidst om, men en følelse af, at der stadigvæk var noget, der gav slip. Jeg kunne mærke, at ting gav slip i takt med, at jeg steg op mod det der lys, som Bjarne også taler om, ikke også? Og det var sådan, da jeg accepterede, at nu er jeg døende, hvilket var en skræmmende oplevelse, at jeg begyndte at give slip på ting, og at jeg begyndte at stige op mod det der lys, og så gik det hurtigere og hurtigere, jo mere jeg gav slip på, jo hurtigere gik det, jo tættere kom jeg på det lys, og til sidst kom jeg op til lyset, og der var så et eller to væsener, enheder, Gud, Jesus, Helligånden, jeg ved det ikke helt, hvad fanden ved jeg om det ikke også, men jeg kom derop, og i det øjeblik, jeg ramte det, så var følelsen af at dø, og have givet slip på det sidste, lige i det øjeblik, jeg døde. Og for lige at komme tilbage til dit spørgsmål også,
For eksempel den her i forhold til kvinder, ikke også? Jeg har jo haft den her rejse de sidste 11 år med kvinder, hvor jeg løbende er blevet bedre og bedre til det, og synes, jeg har været sammen med mere og mere attraktive kvinder, men også har haft en følelse af, at når jeg sådan virkelig synes, jeg var ved at have landet den her sådan, wow, shit, hvor hun dejlig, og hvor ville det være nice at være kærester med hende, at jeg kunne begynde at få lidt den der angst for, hvis hun nu smuttede igen, og den der angst for, at hun smuttede igen, kunne måske være med til at prikke til, at hun så rent faktisk endte med at gøre det, ikke? Ja. Og det jeg i hvert fald har kunne konstatere de sidste par år, eller 2,5 års tid, og nu er det ved at nærme sig det er i hvert fald nærmest 3 år siden ayahuascaen, det er, at jeg har ikke rigtig den der mere. Hvis en kvinde gider eller ikke gider, jeg er sgu sådan set relativt upåvirket af det, på en måde, som er ret nice. Og det gør også nogle gode ting for mit datingliv, så jeg har altså haft et andet fokus, mens Mars bliver bla bla. Men den er der så helt klart også den der med, at jeg har en oplevelse af, at det der med at dø ikke er så slemt, fordi jeg har faktisk prøvet det før. Og det har jo gjort mig meget mere sådan åben. Jeg har jo været sådan relativt ateistisk og relativt ikke troet på, at der var så meget mellem himmel og jord. Men det jeg oplevede, det trip der, den måde, det er meget, meget videre end bare at se nogle ting, se nogle hallucinationer. Man mærker simpelthen nogle ting på en måde, hvor jeg sådan lidt, jeg er selvfølgelig ikke sikker på, om nødvendigvis om der er et efterliv, og hvad præcis der er mellem himmel og jord, men jeg har den der klare, jeg kan sådan mærke det hele ind i min sjæl, at jeg faktisk har prøvet at dø før, og at jeg har en fornemmelse af, at det kommer sgu nok til at minde om, når jeg rent faktisk skal dø, hvis jeg er så heldig at få lov at sove ind en eller anden dag, og at det faktisk ikke er så slemt. Så jeg er i hvert fald ikke bange for at dø, lad mig sige det sådan mere, hvis jeg nogensinde har været det sådan for alvor, men ja. Ramdas siger jo, at døden er en oplevelse, som skal leves fuldt ud. Ja. Hvis jeg et spørgsmål forklarer. Jeg lige spørge, skal man gøre det alene, eller skal man have en eller anden person, eller flere personer til at være til stede, fordi der kan ske uheld? Ja. Jeg vil, altså, psykedelika i enhver form er simpelthen ikke legetøj. Det er pissehamrende alvorligt, og man skal i den grad tage det alvorligt. Så du skal altid have som minimum en ædru sitter. Du skal, altså jeg personligt, altså jeg har rejst med ayahuasca rigtig, rigtig mange gange. Jeg kunne aldrig drømme om at tage det alene. Men jeg kender masser, der gør det alene, men altså prøv at, det skal kun gå galt én gang. Så er det jo farligt. Jamen, nej, for det går ikke galt. men forstå mig på den måde, altså nu har jeg jo set rejsende have brug for hjælp. Og hvis du har brug for hjælp, og der ikke er hjælp, ja, så er det farligt. Det er klart. Det giver sig selv. Men hvis du har brug for hjælp, og der er hjælp, så er det jo ikke farligt. Hvad vil du hjælpe med? Jamen, hjælp med at holde dig. Hjælp med at støtte dig i den proces, du går igennem. Altså noget så simpelt som at sætte sig ned og holde dig i hånden. Fordi du pisser hamrende bange, og bange for at dø, bange for, at du bliver sindssyg, bange for det ene og det andet og det tredje. Bare gå en tur på toilettet. Du kan ikke holde fodfæste, hvis du er alene, og så kan du falde og slå hovedet ned i gulvet. Altså, der er ikke nogen, der går alene på toilettet, når man er på ayahuasca. Der bliver man båret hele vejen ud, sat på kummen. Og jeg kan også sige en anden ting, da jeg lå der på briksen og kunne mærke, at jeg skulle dø, og havde det sådan, at fuck nej, jeg gider sgu ikke dø, for jeg troede rent faktisk, at jeg skulle dø-agtigt, ikke? Så jeg lå sådan, jeg var så påvirket, ikke? Og så lå jeg sådan og kæmpede med at skulle acceptere det, og lå sådan, shit mand, og så kom du faktisk ned, Bjarne, du afsluttede dit syngen Icarus, eller hvad er det ikke det, man kalder det? Og så kom du ned, og så kunne jeg tror, jeg var for påvirket til overhovedet, jeg tror, jeg følte, jeg var i en helt anden dimension på det tidspunkt, og ikke var til stede som sådan i Thomas' annex dengang. Men jeg kunne høre Bjarnes stemme ud i det fjerne, der sådan sagde, det skal nok gå, Troels. Det skal nok gå. Nej, du sagde, det er okay, Troels. Det er okay, fordi du vidste godt, med den intuition, du har, du vidste godt, at jeg lå og kæmpede med lige der, og det var ikke noget, jeg havde kommunikeret med ord. Jeg lå og kæmpede med lige der og skulle acceptere det, men Bjarne kom ned til mig og sagde, det er okay, Troels, det er okay. Og så var det sådan lidt, ja okay, vi kan mærke, at det kommer til at ske ligegyldigt, om jeg vil eller ej, og udover det, så siger Bjarne også, det er okay, så okay, det er okay, og så begyndte processen mod det, så begyndte jeg at give slip på ting, og give slip. Og jeg ved sgu ikke, hvor det var endt, hvis du ikke havde sagt det, fordi det var som om, det var det, jeg havde brug for på en eller anden måde, til at lige at komme over den kant, hvor jeg faktisk accepterede det. Men det er jo guidningen, det er jo supporten fra både nogen, der har prøvet det før og har været der, og så selvfølgelig, vi har jo også, altså nu, jeg drikker også ayahuasca. Hver eneste gang, jeg har en retræte, en ceremoni, så drikker jeg selv ayahuasca. Men vi har altid ædru guides med på retræterne, hvor der sidder et antal, alt afhængig af, hvor mange der er i rummet,
Vi har altid 3 med op ved Thomas. Der er ædru, der sidder og er klar til at gribe ind, hvis det bliver nødvendigt. Altså noget andet, som jo kan være risikabelt. Man kan kaste op af ayahuasca, det er en af de ting i purging. Og hvis du nu er lige så langt væk som må jeg snakke om det? Det må du gerne, fordi okay. jeg var helt væk. Ja, hvis man er lige så langt væk som Troels er og ligger på ryggen, og pludselig skal kaste op, så er det ikke sikkert, at man inde i sig selv sanser, at det er nok en smart idé lige at dreje om på siden og stikke hovedet ned i en spand, og så kaste op ned i den. Men man ligger måske på ryggen og kaster op i munden. Og det kan have nogle ret uheldige konsekvenser. Det er faktisk sådan, rigtig mange narkomaner dør, fordi de simpelthen drukner i deres eget bræk. Og der er det jo godt, hvis der lige er nogen til minimum en til at lige sidde og passe på, og så sige, du skal lige hovedet ned i spanden. Så lige understreg et skide godt spørgsmål. Ja. Uanset om du rejser med ayahuasca, eller du eksperimenterer med psilocybin, som jeg ved mange af jer gør, som jeg også selv gør en gang imellem af andre årsager, altid gør det med nogen. Altid sørg for, at der er nogen, som er ædru på siden af. Alright? Det skal sgu ikke... Og hvis det er altså stærkere ting som LSD, altså jeg kender en, der tog en højdosis LSD, og så troede han i den LSD-rus, at han var blevet til ren energi, og derfor så kunne han jo gå igennem ruderne. Og så vadede han altså igennem en glasdør og fik skåret armene op og alt muligt, fordi der ikke var ædru folk til stede der kunne nå at stoppe ham. Så altså, det er ikke farligt. Drikken er ikke farlig. Men den skaber selvfølgelig en situation inde i dig, som du kan komme til at gøre farlig. Giver det mening? Ja. Og derfor skal der være nogen, der kan enten stoppe dig, eller hjælpe dig, eller et eller andet. Ikke? Altså, jeg har folk på retræter, der har forsøgt at stikke af. I bare tager ud over markerne, ikke? Så må vi jo efter den. Vi har 10 og jeg foreslår, at men inden, jeg vil godt lige have, at vi kommer omkring, hvad det er, der sker inde i hjernen. Ja. Kan vi fortælle lidt om det? Hvad der sker inde i hjernen, når vi tager ayahuasca? Ja. Jamen altså hjernen som... Fordi det, der er lavet målinger på. Ja, det er jo faktisk... Det er jo lige før det er videnskab. Hjernen, som den hjerne, I sidder med nu, hvis der ikke er psykedelika involveret med det, så er den kompartmentiseret. Hjernen er faktisk sådan en karakter, at en voksen hjerne kan faktisk ikke rigtig lære nyt. Den vil mønstergenkende, den vil forsøge at trække paralleller til noget, den har set før, og så vil den konkludere, at det er det. Det er også derfor, det ofte netop går galt sammen med kæresten, når kæresten siger et eller andet, eller jeg siger et eller andet til kæresten. Hun hører ikke det, jeg siger. Hun hører det, hun tror, jeg siger. Fordi det gør hendes hjerne helt automatisk. Så hvis jeg har en bestemt tonation eller et eller andet, og det minder hende om et eller andet fra barndommen, hvor mor var sur eller sådan et eller andet, jamen så får jeg ballade, fordi nu tror hun, jeg er sur. Uanset om jeg er det eller ej. Og det er en mønstergenkendelse, det er den genkendelse, som hjernen gør. Hjernen den udlader, generaliserer, forvrænger, indtil den finder noget, som det her det minder om, og så er det fucking det. Altså jeg kan jo hurtigt lave et eksempel, fordi her i min lomme, der har jeg noget helt specielt. Er der nogen, der ved, hvad det her det er? Ja. Kan jeg få et svar? Hvad er det her? Det er en telefon. Okay, hvordan ved du det? Det er fordi, der er nogen, der har fortalt dig det. Altså den første telefon, du så i dit liv, den kunne du ikke genkende. Og så var der en, der fortalte dig, at det er en telefon. Så, okay, det er en telefon. Men nu er det jo sådan, at det her det er en intergalaktisk tryllestav. Og tænk sig, at du troede, det var en telefon. Prøv at forestille dig, hvad du går glip af derude, fordi du går rundt og tænker, at den her intergalaktiske tryllestav, det er en telefon. Så vi ser ikke det, der er. Vi ser det, vi tror, der er. Ja, jeg ved ikke, om det kan skabe nogle tanker rundt omkring. Det er en telefon, bare roligt. Jeg har ikke nogen intergalaktisk tryllestav. Jeg tror, det er en telefon, ja.
Og sådan er hjernen. Altså det er meget simplificeret. Og hjernen er så opdelt i 6 rum. Der er selvfølgelig den helt store hjernebroen, 2 halvdele. Der er næsten ingen kommunikation hen over hjernebroen. Og så de 3 rum i hver halvdel. Der er næsten heller ingen kommunikation imellem de her 6. dele. Og sådan er den normalt fungerende hjerne. Der er neuronerne er trukket, tankesporene er trukket, den ved godt. Så drikker vi ayahuasca, så bryder de her barrierer, de bryder fuldstændig sammen, og så lyser det hele op som et juletræ. Og det vil sige, at nu lige pludselig kommunikerer hjernen på kryds og tværs imellem alle de her compartments. Og det betyder, at hjernen er faktisk i stand til at trække nye neuronbaner. Det vil sige, at den kan begynde at tænke anderledes. Det vil sige, at din perception på hvad som helst kan ændre sig. Og vi er jo lige blevet enige om, at alt er perception. Det her det er en tryllestav, eller også er det en telefon, det ved vi ikke rigtigt, men vi tror, det er en telefon. Det er en perception. Så alt er perception. Og hvis jeg kan ændre perceptionen, så kan jeg ændre verden. Og jeg kan i hvert fald ændre mig selv, og hvis jeg ændrer mig selv, så ændrer jeg også min verden. Fordi min virkelighed, den er skabt af min egen perception. Men det der, det er så interessant. Altså, det der sker er, at vi får nye neurale forbindelser, at der bliver skabt forbindelser på tværs af hjernen, som ikke var der før. Og jeg vil sige, det er virkelig noget af det, jeg har mærket, jeg oplever, mange har mærket, det er det her med, at man begynder at blive mere kritisk over for det, man bliver præsenteret for. Ja. Jeg oplever altså hos folk, jeg oplever en væsentlig større selvstændig stillingtagen og kritisk stillingtagen til ting. Man køber ikke nødvendigvis bare ind på det gængse narrativ, eller det, man bliver præsenteret. Er det rigtigt? Man får simpelthen en anden, jeg ved ikke, men det er jo, man analyserer mere på ting. Ja. Altså jeg kan jo se, hvis jeg skal bringe mig selv i spil her, at mit menneskesyn og syn på utrolig mange ting har jo ændret sig radikalt siden 2013. Altså før der havde jeg nogle rimelige markante holdninger til forskellige dele af befolkningen og sådan noget. Det har ændret sig fuldstændig. Så jeg i dag jeg vil sige, jeg er faktisk sådan ret rummelig. Du er helt rummelig på de gamle dage. Jeg er rummelig, men I don't take no shit. Altså det er sådan en rummelighed, men grænserne, de er der, ikke? Altså, og det er det der med at finde hjem i sig selv, som ayahuasca er pissegodt til, og vi finder hjem i os selv, og hvad fanden vil jeg finde mig i? Kan vi ikke lide den danske befolknings vand, hvis der er nogen, der ligesom hænger? Undskyld? Hælde i vandet? Ja, jeg tror, de kan smage det. Det har en ret unik smag. Så skal vi i gang i de store gryder. Ja, for satan. Det er jo ikke så galt. Det er en acquired taste, som Ja, man siger. Et par sidste spørgsmål. Ja? Er der noget fysisk farligt? Er der noget fysisk farligt, jeg drikker også? Kan du overdosere? Nej, så skal du sataneme drikke meget, og du kaster op før, end du når i nærheden af en LD-dosis. Så nej, jeg kan ikke huske, hvad LD-dosis er, men så meget kan du simpelthen ikke drikke. Du kaster op længe før, og hvis der nogensinde er en facilitator, der vil hælde så meget ayahuasca op til dig, så skulle de ikke være facilitator i hvert fald. Nej, det er ikke fysisk farligt. Og det er farligt at drikke en øl. Ja, altså der kan man jo sige, at alt afhængig af, hvad du rekreerer til og så videre, så kan der jo ske forskellige ting og sager. Altså jeg har set mange forskellige adfærd fra folk sådan under ayahuasca. Jeg plejer gerne at sige, at du kan ikke gøre noget, jeg ikke har set før. Det eneste, jeg ikke har set før, det er folk, der leviterer. Det vil jeg gerne se, men det har jeg ikke set endnu. Der leviterer svæver. Der er nogen, der påstår, at de kan. Nu kan man høre, altså folk, der ryger meget has, de får jo sådan en neurose. Kan man i det her bliver man ligesom... Altså psykoser er jo altid en ting, som når vi har med substanser at gøre, som man skal kigge på. Det er kendt, at cannabis kan give psykoser. Ayahuasca giver, hvis du får noget af en ayahuasca, så kan det være skal vi kalde det en midlertidig psykose.
fordi du bliver ikke i det. Altså den holder op igen. Altså selve ayahuasca-rejsen er jo dybest set per definition en midlertidig psykotisk oplevelse. Fordi definitionen på en psykose, det er, at du har en anden virkelighedsopfattelse end gennemsnittet af den danske befolkning. Hvilket vil sige, jeg tænker, at jeg render rundt i en fuldstændig psykose altid, fordi jeg tror ikke, min virkelighedsopfattelse er ligesom gennemsnittet af den danske befolkning. Og det er jo fair nok, hvis vi fungerer i det. Der hvor det er, når psykoserne bliver patologiske, at det er et problem. Det skulle ikke engang undre mig, om der sidder et par psykotiske mennesker herinde. Per definition, men fordi det fungerer, jamen så er det jo ligegyldigt. For mig så er åndeverdenen, den er lige så virkelig, som det, vi ellers kan se her. Og hvis jeg gik til en psykiater og sagde det, jamen så vil jeg have et psykosestempel i panden lige på stedet. Ikke? Men det fungerer for mig, fordi det er okay, at der er ånder og spøgelser og ting og sager. Det har jeg ikke nogen problem med. Det er fint nok. Men det er så ikke alle, der nødvendigvis vil have det. Nogen vil blive bange for det. Og det er jo her, hvor det sker. Og når vi drikker ayahuascaen, så åbner vi jo for det hele. Også en eventuel åndeverden, hvis vi kan tappe ind i den. Men den kan så blive stærkere. Vi har 3 minutter tilbage, så vi tager... Claus, du har fået lov, så vi bag dig. Yes. Det er fordi, at en af mine tidligere coaches, han er siddet derude i Costa Rica. Er der forskel på, i forhold til, jeg tænker, at Oscar er den samme med? Ja, altså det kan man sige, det var lidt... Jeg tager jo til Peru, når jeg sådan virkelig skal rejse sammen med Maestro. Og den ayahuasca, der serveres derovre, den er anderledes end den, vi serverer her i Europa. Jeg ved ikke, hvordan den ayahuasca, der bliver serveret i Costa Rica, den er. Jeg ved heller ikke helt præcis, hvad den bliver lavet af. Fordi det er jo det, der er det afgørende. Men jeg kan huske, min maestro, han spurgte ind til effekten af den te, jeg laver. Og jeg forklarede ham, at effekten den er den samme. Det kan godt være, indgangen er lidt stejlere, men ellers, når man først er der, så er det ligesom, som hvis jeg havde drukket det i Peru. Og hans eneste kommentar, det var, så er det jo ayahuasca, altså. Så er det jo sådan der. Og det tænker jeg også, det er i Costa Rica. Ja. Alright. Stoffer, du får lov at stille dagens sidste spørgsmål. Så runder vi af. Du får lov at stille dagens 2 sidste spørgsmål. Hvorfor bryggen er anderledes? Jamen, jeg ved ikke, om den er anderledes, for jeg ved ikke, hvordan bryggen er i Costa Rica, men jeg kunne forestille mig, at de bruger nogle andre planter, end dem, man bruger i Peru og her i Europa. Og det vil jo selvfølgelig skabe en drik, som måske er lidt anderledes. Men altså, hvis den indeholder en MAO-inhibitor, og den indeholder DMT-komponenter, så vil effekten være stort set den samme. Når vi laver noget på planter, og det, nu ryger vi lidt ind i kemien. Altså, DMT er ikke bare DMT. Altså, du får ikke lavet dimethyltryptofan sådan meget præcist. Det kan man kun lave i et laboratorium. Men du får lavet sådan et bredspektret DMT-komponenter, altså små derivater. Selvfølgelig piker den på en eller anden middel, som sikkert er forholdsvis ren dimethyltryptofan. Og det samme gælder MAO-inhibitoren. Og så kan man jo forestille sig, at den der kurve der, af hvor derivaterne de går til, kan være bredere eller smallere. Giver det mening, det jeg siger? Okay. Og det kan selvfølgelig gøre, at effekten, som du oplever, måske er lidt anderledes. Det kan også være, at der er nogle andre komponenter fra nogle af de planter, som man bruger, som ikke vil være i den traditionelle ayahuasca, og derfor kan den så også være en lille smule anderledes. Men er der MAO-inhibitorer og DMT, jamen så tager vi turen afsted på ayahuasca-hesten. Hvad er forskel på ayahuasca-retreat og svampe? Et hvad? Et svampe-retreat. Jamen svampe, det er jo psilocybin. Og psilocybin er en anden komponent end DMT. Psilocybin og DMT rent kemisk, de ligner hinanden utrolig meget, men de er forskellige. Nogle af forskellene ligger i, at psilocybin kan du opbygge tolerance imod. Så hvis du tager svampe for tit, jamen, så holder de op med at virke.
Det kan du ikke gøre med ayahuasca. Du kan ikke opbygge tolerance mod ayahuasca, fordi det er for kroppen naturligt forekommende komponenter, som også er i kroppen. Så den kan du ikke opbygge tolerance mod. Så hvis vi ville, så kunne jeg drikke et glas ayahuasca nu, og så kunne jeg toppe den. Og så kunne jeg holde den kørende i en uge, hvis jeg havde lyst til det. Jeg var nok blive sulten til sidst, fordi man kan ikke rigtig spise imens. Men i virkeligheden kan du holde den kørende. Det kan du ikke med svampe. Så holder det simpelthen bare op med at virke. Men om der er forskel? Jamen, forskellen på svampe og ayahuasca er jo, altså du kan godt med svampe skabe en tilstand, som er ligesom en ayahuasca-rejse. Så skal du op i nogle højkoncentrationer af svampe. Der er nogen, der sværger til svampe, der er nogen, der sværger til ayahuasca. Min medicin, det er helt klart ayahuasca. Jeg tyrer nogle gange til svampe, hvis jeg har oplevet noget i ayahuasca, jeg simpelthen ikke kan forstå, jeg ikke rigtig kan få fat i, fordi det går for stærkt. Tingene går ret stærkt i ayahuasca. Hvorimod svampe for mig er sådan, man kan næsten se det på svampen, ikke? Det er sådan lidt sådan tung, sådan, og sådan for mig er drikken også, eller svampen som sådan, altså trippet på svamp, det er også sådan lidt, og derfor går det en lille smule langsommere. Så jeg kan nå at få svar på nogle ting i en svamperejse, som måske går så hurtigt i ayahuasca-rejsen, jeg simpelthen ikke når at få fat i det. Og så omvendt kan man så sige, at så kan jeg ofte gå meget dybere med ayahuasca, end jeg kan med svampe, fordi uanset hvordan vi vender og drejer det her, jamen, så er egoet, det er altid på spil. Det er altid på spil, også i rejserne, selvom egoet får et ordentligt hak i tuden, så er det stadigvæk på spil. Og hvis jeg har den mindste reservation imod ayahuascaen eller svampene, jamen så hindrer jeg mig selv i at komme til de helt dybe lag. Og det ligger jo fuldstændig ubevidst. Første gang du drikker ayahuasca, der er der en sandsynlighed for, at din rejse ikke bliver sådan specielt dyb. Og det er jo fordi, vi har aldrig prøvet det før. Hjernen har ikke nogen referencer, så hjernen begynder at forsvare sig selv. Forsvarsværkerne kommer op og så videre. Og så prøver man i virkeligheden, også selvom det er ubevidst, at holde det stangen. Det kan man gøre med svampe, eller jeg kan i hvert fald. Lidt afhængig af, hvor meget jeg tager. Jeg har prøvet, hvor jeg ikke kunne. Men jeg kan ikke med ayahuasca. Nå. Bjarne, det var fedt, du gad at komme og kaste lidt mere lys over det her utroligt spændende område, som jo former mange af vores liv. Alt det her med traumer. Det, der er jo interessant, det er, at der er noget at gøre ved det. Ja. Man kan forløse traumer igennem ayahuasca. Man kan forløse depressioner, PTSD, alt muligt andet godt. Alt muligt uhensigtsmæssig adfærd. Så det har været fedt, du gad at kigge forbi. Og til jer, hvis nogen af jer har lyst til at prøve det en dag, så ved I, hvor I skal komme. Vi gør det en gang om måneden. Og ellers så vil jeg egentlig gerne have, at vi lige sender Bjarne afsted med en rigtig varm applaus, fordi han er et godt menneske, og han er her på jorden for at hjælpe folk til at få det bedre. Og jeg håber, I bliver inspireret af dagens start. Og skal vi ikke lige rejse os og give ham en stor hånd? Har du lige over?